Nu vil jeg lige vise igen, hvorledes man sletter rækker og søjler, og der kan man, som i forrige video, bruge kontrol, men man kan faktisk også bruge shift. Jeg laver lige en tabel her igen. Sådan der. Godt. Og nu vil jeg prøve at slette fra række 2 og ned til 6. Og det gør man så ved at holde shift nede, og så markerer man op, og så er det igen højre klik, slet. Det samme kan man gøre med søjler. Man markerer søjle B op, og, eller kolonne B, og går hen til kolonne E for eksempel. Holder shift nede, højre klik, slet.